derfor jeg køber ikke en pizza for så at spise noget her. Så jeg så kun givet 15 kroner for den, så. Så skal man ikke købe surdejspizza, så skal man altså ikke købe den. Den er ikke god. Men det er 15 kroner, er den fint nok. Og den der dej, den er alt for tyk dejbund. Jeg ved ikke, hvad de koster normalt. Kan sidde 50 kroner eller så. Så spiser den her morgen, så drikker noget vand. Glemt at sætte vand over, fordi jeg har stress så varme og sådan. Så er det også varmt herude nu oven, så jeg kan ikke komme af med varme, jo. Jo, den ligger og sover sådan tæt flere måneder, der. Den ligger og sover sådan tæt. Der er ikke lige nu, der er dyne på. Så jeg må ikke drikke noget alkohol, så længe jeg bor her, så længe mit liv er sådan her. Der er varme og sådan, det vil altså ikke være særlig rart. Og hvad fugl er dårligt, og så hvad er sådan drivhus her. Jeg ligger skvattet, mega dårligt, flere dage på grund af frokost. Sådan en lum og lejlighed. Så er jeg åben til, at jeg skal sove med den. Det hjælper ikke noget, mamma kommer ikke ud. Lige spise færdig. Jo, en lille smule varme, men ikke særlig meget. Meget med det er mere sådan snit, der er et fladbrød. Men var jeg, sådan, jeg er ikke sulten nu, men var jeg rigtig sulten, så jeg spiste det her selvfølgelig. Jeg fejler ikke nok. Det er brød. Så altså mange millioner mennesker sulter hver dag. Over 100 millioner mennesker, der mangler mad. Glædeligt spist det her.
huske. Jeg er på pension, jeg har ikke noget arbejde. Jeg har gratis penge hver måned, jeg har bolig, jeg har strøm og varme og sådan. Mad og sådan. Det er jo så min egen skyld, jeg har det der gæld, ja. Selvom jeg har ikke noget godt liv, men i forhold til mange hundrede millioner mennesker, mit liv er jo et luksusliv i forhold til mange hundrede millioner og milliard fattige. Så det er jo fri, jeg kan bare stoppe med at betale. Det er jo frivilligt. Det er frivilligt, jeg afdrager på min gæld. Jeg kommer så bare i... I Ribers resten vil leve på sådan noget. Det vil jeg ikke. Hvorfor så skulle det? Jeg må lige fortsætte at betale i år næste år. Så på de der 2.000 mere måned, så er det nok, jeg har, skal jeg lave sådan en stille ord. Tænk godt den her dag. Stå op i morgen. Stå op i morgen og starte forfra.